Yes, vi fortsætter med en julesang. Det er Johan og Stine, der synger her med på sangen Oh Holy Night. Every night, the lying in a lonely manger was the holy Jesus child. Tenderly he laid so meek and mild. Heaven and the earth were filled with praise. Ja, men velkommen til vores årlige lystændingsfest foran Eliaskirken på Vesterbro Torv med Vesterbro Gospelkor, ledet af Lars Bak. Og mit navn er William Salikat, jeg er præst her i kirken, og traditionen tro, så indbefatter lystændingsfesten en lille lystændingstale fra pastoren. For den mørke tid, den er godt og grundigt over os. Og selvom vi efterhånden burde være vant til det, så er det som om, at vi skal vende os til den mørke tid hvert eneste år. Det falder os ganske enkelt ikke naturligt, at lyset forsvinder lige så stille. Dagen bliver kortere, og det begynder at regne. Og det bliver koldere og koldere. Ej, for søren da. Stop så. Ej, det er en lille en, ikke? Jo. Det finder os, det er simpelthen for svært for os at hvert år vende os til den her kolde, kolde tid og mørke, mørke tid. Og konsekvenserne, de udbliver heller ikke. Vi bliver sløvere, vi bliver hjemme, vi er ikke så sociale, vi går ikke ud så meget. Nogle af os får måske der en tungsind eller lider af noget vinterdepression. Og i øjeblikket, jamen der bliver det allerede mørkt kl. 16, og Gud hjælper os, om dagen ikke bliver endnu kortere i løbet af december måned. Men nu er mørket ikke kun en dårlig ting. Det kan godt en gang imellem være rart at
gemme sig lidt i mørket en gang imellem. Ikke at skulle stå frem hele tiden. Ikke at være på. Vise, hvem man er, og fortælle om verden, hvad man nu laver og tænker på diverse sociale medier. Nogle gange så er det bare rart at kunne trække sig, gemme sig, skjule sig, være anonym og dyrke sit private rum. Nu tales der en hel del om ensomhed i øjeblikket, særligt i lyset af covid-19, hvor vi er mange, der har levet temmelig isoleret. Og hvis man er særlig ensom, jamen, så foretrækker man faktisk den mørke tid på året. Fordi der er der ikke så mange mennesker på gaden. Der er der ikke så mange mennesker på barer, caféer, parker, på stranden, som hygger sig og har det sjovt sammen, og som man som ensom gang på gang bliver konfronteret med, og derigennem konfronteret med sin egen ensomhed. En smuk, lys sommeraften gennem byens gader kan være virkelig hård, hvis man er ramt af ensomhed. Derimod giver den mørke og den kolde by plads til, at vi kan gemme os lidt. Plads til vores private rum, men den giver altså også masser af plads til vores ensomhed. Og der er mange problemer med ensomhed, men en af dem det er, at den får os til at kigge på alle andre med en jalousi, fordi vi hele tiden tænker, de har det meget sjovere, end vi har det. Et andet problem med ensomheden det er, at den er svær at komme ud af igen. Den forsøger at overbevise os om, at den aldrig forsvinder, og vi kan gøre noget som helst for at komme ud af den igen. Men det største problem med ensomhed, det er, at den er enormt skamfuld. Det er svært at fortælle andre mennesker, at man er ensom. Og derimod er ensomheden selvforstærkende og forsøger at få os til at gemme os og skjule os i mørket endnu mere. Men alt dette, det er ensomhedens store løgn. For hvis ensomhed er at trække sig tilbage, at skjule sig fra de andre og fra fællesskabet, at gemme sig selv væk i mørket, jamen så må det modsatte vel være, at vi ikke skjuler os og gemmer os, men derimod står frem i lyset som dem, vi er. At stå ved sig selv, give sig selv til kende, for ensomheden, den kan ikke lide, at vi taler om den, at vi deler den, at vi gør den konkret. Ensomheden kan ikke lide at blive draget ud i dagens lys, for så syner den hen. I kender alle sammen det bibelske udtryk, at man ikke skal sætte sit lys under en skæppe. Derimod skal vi sætte vores lys frem på bordet i en stage, så det kan lyse for andre. En skæppe er et gammelt ord, som man kan oversætte med en krukke. Men pointen er, at vi alle har et lys, og det ikke nytter at gemme sit lys væk. Derimod skal vi stille det frem på bordet. Ikke for at promovere os selv, ikke for at forherlige os selv, ikke for at kede alle andre med vores selvoptagethed, men så vores lys kan skinne for andre. Og når vores lys skinner for andre, jamen så syner mørket og ensomheden også væk. Og ligesom en lille flamme fra et lille sterilt lys kan tænde et utal af andre lys, ligesådan kan hver vores lille lys, når vi deler det, tænde mange, mange flere lys. For det er ikke som sådan vores lys. Det er et lys, vi er blevet givet, som skinner igennem os ud i mørket til alle de andre, ligesom de andres lys kan skinne igennem dem på os. Og lyset, vi er blevet givet, er det lys, som er så meget større end os. Et lys, som vi måske ikke altid ser eller lægger mærke til. Når vi for eksempel tænder lyset derhjemme, så kigger vi ikke bare på lampen eller LP'eren. Vi kigger på alt det, vi nu kan se, fordi det bliver belyst. Lyset peger nemlig ikke hen på sig selv. Det peger altid hen på noget andet. Og lyset, vi er blevet givet, det peger også hen på noget andet, eller den anden. For det er det lys, vi kan se hinanden med, sådan rigtigt. Det er det lys, vi ser den udsatte med, den fattige med. Det er det lys, vi ser den ensomme med. Det er det lys, vi ser flygtningen med, og den, der har brug for en hånd. Men det er også det lys, vi kan se os selv med, sådan rigtigt. At vi har et lys, vi er blevet givet, og at dette lys forbinder os med hinanden og med Gud. Så lad alle vores lys skinne for hinanden, og lad der blive lys på Vesterbro Torv, som kan skinne for os. Tada! Og så er der gløgg og æbleskiver. Thank you.
Det var Lea, der sang den her lidt rockede, anderledes udgave og en forkortet udgave af Et barn er født i Bethlehem. Vi synger med, at fortsætter med en sang, der hedder Jesus Dumbest. Oh, how wonderful it is.
Tusind tak skal I have. Vi vil fortsætte med at prøve kræfter med en helt ny julesang, og det har vi ikke haft ret meget tid til at kigge på endnu. Heldigvis har vi mere til vores næste koncert, men vi prøver Peace on Earth, en sang skrevet af Carl Sønderland, og nu skal jeg lige se her. Johanne og Freja er solister på den her. Kunne I tænke jer at synge med? Ja, der er nogen, der siger nej. Du må lade mig synge. I andre, I må meget gerne synge med på This Little Light of Mine.
Tusind tak. Så har vi en enkelt sang tilbage. Jesus, what a wonderful child. Og jeg skal lige sige her, der har vi Katrine på som solist. To the angels sing, glory.
Ja, tusind tak skal I have.